0,8 sekunder, så er det politisk satire. Kapow! Den krydser vi af. Hvor kommer fucking røret ved, mand? Det bliver ham der i hvert fald. Bam! Jeg kunne forstå, hvis det var noget svært som ris, men pasta! Hvad regner I med, der sker inde på det værelse? Helt hoven og siger, denne unge mø vil have mig ikke. Kortere og kortere og kortere. Vi skal til denne uges nummer et. I gang, gang, gang. Bare hiver flyers ud af hænderne på folk. Lad være! Så havde alle sådan ligesom 15 sekunders ro,